det isende kolde Nordamerika. 64 sømænd har i 5 måneder søgt den sagnomspundne nordvestlige passage. Så jeg er ganske sikker på, at vi kan komme igennem til Kina. Hvad sker der, når man dør? Siger de nej til kongen? Hvis vi overhovedet kan overvintre, så bliver det et halvt år i et ishelvede. Vi er allerede i helvede. Welcome to die here because of you! Overbevist om en hurtig hjemkomst, øjner den danske adel en ny storhedsære med den forjættede genvej. Men skæbnen er forsejlet i isende kolde Hudson Bugt. De kan jo ikke vide, om det overhovedet er muligt at komme igennem. Der kan ikke være så langt til den anden side. I'll see you hang. Nordvestekspeditionen.